Hej, velkommen til MindApps AppCheck. I dag har vi med i studiet, der er farmaceut, og det er fordi, vi har en medicinapp med. Og hvad er det, du har taget med til os? Jeg tager den med, der hedder Medicin Husker, ja. Som er en app, som er udviklet af Danmarks Apotekerforening. Det er en sikker app, det er en dansk app. Kan du prøve at vise mig, hvordan den fungerer? Den fungerer på den måde, at du går ind, og så skriver du op, hvad det er for noget medicin, du får. Du skriver op, hvor mange gange du skal tage den i løbet af dagen, og i hvor lang tid. Og så vil du få en påmindelse om, når du skal huske at tage medicin. Ja. Derudover så kan man også for eksempel taste data ind selv med blodtryk og med blodsukker og vægt. I kan læse mere om appen heroppe over. Den har fået en rating på 1,9, men der er meget mere information. Tak for i dag. Vi ses.